lad os tage et øjeblik til at tale om CBD. Et naturligt supplement, der har vundet stor popularitet for sin evne til at støtte både krop og sind. Især Frankenfry CBD-kapsler, som gør det nemt at integrere CBD i din daglige rutine uden besvær. Glem alt om komplicerede olier, rodede pipetter og usikker dosering, der kan gøre det svært at holde fast i en sund vane. Med disse kapsler får du en enkel, problemfri måde at støtte dit velbefindende på. Uanset om du er ny til CBD eller allerede har erfaring. Hver kapsel indeholder høj kvalitet, ikke psykoaktiv CBD, omhyggeligt udvundet fra hamp, så du kan føle dig tryg ved, hvad du indtager. Ingen måling, ingen jordagtig smag, bare en præcis dosis hver gang, så du kan fokusere på det, der betyder mest for dig. Det er velvære gjort simpelt for travle liv, hvor tiden ofte er knap, og hvor lethed gør en stor forskel. Frankenfry har designet disse kapsler til alle, der ønsker lige til selvpleje, uanset alder, baggrund eller livsstil. Uanset om du er på arbejde, hjemme eller på farten, passer de let ind i din daglige rutine og kræver ingen ekstra forberedelse. Det handler om at gøre selvpleje tilgængelig, bekvem og effektiv, så du kan tage vare på dig selv, når det passer dig bedst. Er du klar til at opleve, hvor nemt og ukompliceret CBD kan være? Tag det første skridt mod en enklere og mere balanceret hverdag med Frankenfry CBD-kapsler. Spekulerer du på, om disse kapsler er noget for dig? Måske har du hørt om CBD før, men er usikker på, om det passer ind i din hverdag. Disse kapsler er udviklet til alle, der ønsker at tage et aktivt valg for deres velvære, uanset om du er ny til CBD eller allerede har erfaring med naturlige kosttilskud. Hvis du søger naturlig støtte til dit velbefindende, er svaret ja. CBD-kapslerne er for dig, der ønsker at styrke din daglige rutine med et enkelt, diskret og effektivt tilskud. De passer ind i både travle morgener og rolige aftener. Travle professionelle, studerende og forældre, der jonglerer med daglig kaos, kan alle drage fordel af lidt ekstra ro. Uanset om du arbejder hjemmefra, balancerer familieliv eller forbereder dig til eksamen, kan kapslerne hjælpe dig med at finde et øjebliks stilhed midt i larmen. Hvis stress, urolige nætter eller tankemylder holder dig vågen, kan CBD-kapsler hjælpe dig med at slappe af. De kan være en støtte, når du har brug for at koble fra og finde ro, så du kan vågne op mere udhvilet og klar til en ny dag. Fitnessentusiaster og weekendkrigere, CBD kan også støtte muskelgenopretning efter træning. Efter en hård træningssession kan kapslerne hjælpe kroppen med at slappe af og restituere, så du er klar til næste udfordring. Det handler ikke om at flygte fra livets kaos, men om at navigere i det med mere balance. Med CBD-kapsler kan du skabe små øjeblikke af nærvær og ro, selv når verden omkring dig er hektisk. Disse kapsler er et simpelt ritual for enhver, der har brug for et øjebliks fred. De er let at tage, diskrete og kan indgå i din daglige rutine uden besvær. Tilføj dem til din rutine og opdag en roligere, mere fokuseret udgave af dig selv. Uanset om du starter dagen med dem, eller bruger dem som en pause i løbet af eftermiddagen, kan de hjælpe dig med at finde din indre balance. Selvpleje behøver ikke at være kompliceret. Med CBD-kapsler kan du tage et lille, men betydningsfuldt skridt mod mere ro og velvære i din hverdag. At bruge Frankenfry CBD-kapsler er lige så nemt som at tage en daglig vitaminpille. Det kræver ingen ekstra indsats og passer perfekt ind i din rutine. Uanset om du er ny til kosttilskud eller allerede har en fast rutine, er det let at komme i gang. Du skal blot tage en kapsel sammen med et glas vand, præcis som du ville gøre med dine andre vitaminer eller kosttilskud. Det er hurtigt, ukompliceret og kan nemt blive en del af din morgen- eller aftenrutine. Du bestemmer selv, om du vil tage kapslen om morgenen for at starte dagen med ro og balance, eller om aftenen for at støtte afslapning før sengetid. Fleksibiliteten gør det nemt at tilpasse til netop dit liv. Konsistens er nøglen. Prøv at tage kapslen på samme tidspunkt hver dag for at opnå de bedste resultater. Det kan hjælpe dig med at skabe en sund vane, der holder i længden. Start med én kapsel og mærk efter, hvordan du har det. Alle reagerer forskelligt, så du kan justere dosis, hvis du har brug for det. Lyt til din krop og find det niveau, der passer dig bedst. Hver kapsel leverer en præcis og pålidelig dosis, så du altid har fuld kontrol over dit indtag. Du kan stole på, at du får den samme kvalitet hver gang. Kapslerne er diskrete og nemme at tage med på farten. Perfekte til dig med en travl hverdag, der kræver fleksibilitet. Uanset om du er hjemme,
på arbejde eller ude at rejse, kan du nemt tage din daglige dosis. Ingen råd, ingen besvær, kun simpel og effektiv selvpleje, der passer ind i din livsstil. Det handler om at gøre det let at tage vare på sig selv. Velvære bør være en naturlig del af din dag, ikke noget, der komplicerer dit liv. Med Frank & Fry bliver det nemt at prioritere din sundhed, uanset hvor travlt du har. Frank & Fry gør det enkelt at holde sig på sporet med dine wellnessmål, så du kan fokusere på det, der virkelig betyder noget for dig. Hvad kan du forvente? Mange mennesker oplever en større følelse af ro og fokus. CBD kan hjælpe med at håndtere daglig stress og støtte et afbalanceret humør. Det kan også fremme bedre søvn og hjælpe dig med at vågne op frisk. Nogle oplever milde bivirkninger som tør mund eller døsighed, men disse er normalt midlertidige. Start med en lav dosis og se, hvordan din krop reagerer. Tjek altid med din læge, før du starter med CBD, især hvis du tager medicin eller er gravid. Og vær informeret er en del af smart selvpleje. CBD handler om blid, naturlig støtte til dit velbefindende. Olier eller kapsler. Her er forskellen. CBD-olie virker hurtigere, men har en stærk smag og kræver måling. Kapsler er smagløse, færdigmålte og super bekvemme. Bare sluk og afsted. Kapsler kan tage lidt længere tid om at virke, men effekterne varer længere for stabil støtte. Hvis du ønsker enkelhed og præcision, er Frank & CBD-kapsler dit match. Foretrækker du hurtigere effekter og har ikke noget imod smagen? Prøv olie. Der er ingen one size fits all. Vælg det, der passer til din livsstil. Din wellnessrejse er personlig. Find det, der virker for dig.